så spændende. Hvad der sker? En kvinde ved navn Lise Poulsen er blevet knivstukket 23 gange. Er hun okay? Nej, hun er død. Ej, hvor forfærdeligt. Ja, og vi har ingen mistænkte eller vinder. Jeg ringer lige til stationen. Vi har endnu ikke fundet hendes mobil her. Okay, så er jeg i gang med at kigge. Ja. Hej, du taler med kriminalbetjent Eva. Jeg står herude på gerningsstedet af Louise Poulsen, og vi har endnu ikke fundet hendes mobil. Jeg vil bare lige høre, om jeg kan finde et signal på den. Der er en kniv. Okay, tak. Hej. Undskyld. Kan vi stille dig nogle spørgsmål? Ja, men er det okay, jeg lige hurtigt går i ræmme først? Okay, det er bare fordi, der er sket en forbrydelse til her i nat, og så vil vi høre, om du har set eller... Nej, det har været ganske stille og roligt. Er der sket noget? Ja, det er helt forfærdeligt. Nej, det kan vi ikke udtale os om. Kan vi få dit telefonnummer og dit navn og sådan noget, så det er, vi kan kontakte? Okay, hvad hedder du? Min telefon ringer. Jeg hedder Bianca. Med betjent Eva. Oh my god, jeg elsker det, kan jeg. Okay, kan I ringe den op? Super. Det er lidt, altså, det er også ikke lige så godt, fordi der skal man også bruge mælk til at hælde mælk oven. Du putter ikke mælk i med silikagave. Undskyld, det var bare lige et opkald fra stationen angående. Ja. Men man putter altså mælk med silikagave. Det gør man altså kun i pulverkakao. Altså, vi putter bare mælk i kakaoen på stationen. Ja, altså, det var sådan, vi gør på stationen. Altså, skal du ikke tage den?